Synes du, det er fedt at blive kaldt fede nar? Hvad sker der med ham nu? Ja, hvad tror jeg, der sker? Ja, nu bliver han sur. Fordi han blev kaldt fede nar, han skælder hende ud, og så bliver hun kaldt en fucking luderhund. Og hvad gør hun så? Jeg kan vide, om hun giver kærlighed. Nej, hun synes også, han er en idiot. Kalder ham alle mulige forskellige ting. Synes du, det er fedt at blive kaldt dumme svin? Nej, dumme svin, fucking luderhund og fede nar. Lad os tage det væk. Lad os tage det væk, det grimme sprog. Væk. Væk fra dem. Tal ordentligt. Det koster ikke noget.